Hjertets funktion er at pumpe blod rundt i kroppen, men hvorfor er det egentlig det vigtige, at vores blod det bliver pumpet rundt i vores krop? Man skelner imellem to kredsløb i kroppen. Der er lungekredsløbet, som også kaldes det lille kredsløb, og kropskredsløbet, som også kaldes det store kredsløb. Det store kredsløb transporterer blod fra hjertet ud til organerne, og kroppens celler, som transporterer det tilbage til hjertet, ind i det lille kredsløb. Det er så afildet blod, der ryger ind i lungerne, og så kommer der iltet blod ned til hjertet, og så gentages proceduren. Ikke? Jo. Okay. Arterier er de blodårer, der sørger for at transportere iltet blod rundt til kroppens organer fra hjertet. Arterioler, det er så mindre end arterierne, og de fortsætter, hvor arterierne slap, og derefter så sendes blodet videre til kapillærerne, som er de mindste kar i blodkredsløbet. Shit. Efter kapillærerne har afgivet deres ilt, bliver de samlet igen og til venoler, som så bliver samlet til vener. Venerne bærer det afiltede blod tilbage til hjertet.